vi lave. Start. Munkehjørnet. Velkommen til Munkenes brevkasse. Munkenes brevkasse. Det er smukt. Det er smukt. Første spørgsmål. Kør! Sådan. Har fået et spørgsmål ind her, hvor der står: måske er I de falske værter. Hvad har I at sige til jeres forsvar? Det er fandme løgn. Ja, jeg er i hvert fald ikke falsk. Kan du se? Kan du se, jeg kan røre ham? Ja, jeg har Jeg ikke. kan røre mig til. Jeg er ikke lige nu. Jeg er ikke lige nu. Skal vi tage næste spørgsmål? Det tror jeg vist nok. Det er mit svar. Næste spørgsmål. Hvor lang tid tager det at drukne en svamp? Et sted mellem 10 og 60 år, vil jeg mene. Hvad med jer? Jeg er ikke til nogen af de her spørgsmål, seriøst. Altså. Jeg har jo ikke spillet til igen. Kan svampe egentlig drukne? Jeg tror ikke. Hvad er svamp lavet af, tænker jeg? Altså hvis en svamp, den er... Jeg tror ikke, det er ler i hvert fald. Det er lidt for tungt for Hvis sammen. det er lavet af guld, en guldsvamp måske, så synker den. Jamen, guld ruster ikke, så tænk på, så jeg tror ikke, den kan drukne. Altså, det kan være, hvis svampen ruster. Inde under guldet. Nå ja, hvis det er en guldbelagt svamp. Hvis nu man tager et pusterør og stikker ind i svampen, så kan man puste den op. Det Så kan den ikke være. drukne. Når så flyder den ovenpå, det er sgu smart. Det skal du bare gøre. Der drukner den i luft. Ja, er det vi er enige om? Man skal bare puste den op med et sugerør? Ja. Køb en hat. Køb en hat. Det er mit svar. Det er svaret. Køb en nat. Jeg synes, det er et mærkeligt spørgsmål. Så. Der er et godt spørgsmål her. Ham, der har stillet det spørgsmål, burde drukne sig selv som et svar. Ja, det der jo lige om. Ja, det er svaret. Det er svaret. Ja, Han skal drukne sig selv, skal han. Ja. Svar. Så ved han det. Og så har der skriver ind til os. Ja. Det er sådan nogle ordentlige spørgsmål. Så Du har ansvaret som vært. der er et andet spørgsmål her. Jeg har altid været fascineret af melorme. Nu efter 60 år bliver jeg meget seksuelt ophidset, når jeg ser en melorm på ryggen af en krybling. Lægerne kan ikke finde nogen forklaring, så jeg tænkte, at de måske kunne. Hvorfor? Hilsen Spasser. Ja. Det kan være meget svært for Ja, ham. altså, jeg vil også mene, det hedder jo ikke en krøbling, det hedder krøbbe. Og der har du en pointe, men det er jeg nok ikke klar over. Det er jo ikke engang kommet i ordbog, så nyt er det. Men det er ikke krøbbe. Det må Det er vi... ikke krøbling, det hedder krøbbe. Jeg har skrevet det ind i samtlige ordbøger i hvert fald. Ja, men det er jo ikke hjulpet, det er jo ikke udgivet. Efter det er udgivet, det er jo ikke at skrive det i, jo. Nej, det kan jeg godt se. Altså, jeg vil mene, at han skal søge læge. Ja. Hvad var det, han spurgte? Var det det, han spurgte om? Ja, Jeg vil nok mene, at der er noget galt med ham. Det har han jo. Han har jo søslæge allerede. Hvorfor han? Melorme, hvad er melorme? Jeg synes bare, han skal købe en spand melorm, og så bare lægge i det Ja. bad. Ja. Og så bare være Bad. Og så smide en krøbling ned i badet måske, så han kan... En krøbbe. Ja. En krøbling. En ekstra krøbling. Jeg er stadig Man kan aldrig få krøblingen op. Han skal finde en krybbe. Ja. Gå ind og søg på Google. Ja, så skal han smide ned i en bad med Altså. melorm her. Kan han ikke... Kan han finde en læge, der er krøbling, så er det det bedste. Sådan. Det var sgu... Det- Hvis han er Det skulle godt svare, synes Hvis han jeg. er dværg. Det synes jeg, han skal prøve. Krøbling. Krøbbe. Har endnu et spørgsmål her, hvor der står: hvem af jer er mulat? Ja. Jeg er i hvert fald ikke muligt. Jeg tænker lidt. Jeg er meget hvid i det. Karen Bliksen, der spørger. Er det Karen Bliksen? Ja. Kan du så skrive nogle ordentlige sange, den kælling? Det kan Bliksen, der må lade. Det er det må være klart. Jeg tror, hun er mulat selv. Ja. Ja. Eller muligvis en næger. Det kan være, hun tror, vi er nogle af hendes børn. Så er vi også mulatte. Prøv at Som er adoptere sammen os med en hvid måske. mand. Men så er vi stadig mulatte. Vi er åbenbart ikke taget skade af at være mulat. Man skal ikke Nå, prøve nej, det er at forskel på adoptere. os og mulatte. Vi har ikke taget skade af det. Fagmæssig skade har vi ikke taget, Nej, tror jeg ikke. Altså, det er kun fjernsyn. ja. Jeg er ikke mulat. Vi er alle sammen mulatter. Ja. Vi er alle mulatter et Det eller må andet være vores sted. endelige svar. Ja. I mellem 60. Det er sammen. Søg sammen. Mulatter. Vi er alle... Vi er alle mulatter. Kæft, vi rocker i dag. Ja. Næste spørgsmål. Kan et æble smelte, hvis man gnider det meget længe mod tændingen? Ja, det vil jeg mene, ja. Ja, det ved jeg også. Altså, hvis du har meget varme tændinger. Så jeg vil mene, det kommer an på, hvad det er for et æble.
Hvis det æble er plastik, så tager det lang tid. Ja, det kan tage godt nok langt. Og så går det her nat. Hvis nu du har den anden tænding liggende på kogebladen imens, så kan det godt være, at varmen ligesom går gennem hovedet. Skal smelte, gnider æblet. Ja, så kan man bruge æblet som en Laseræble. Så kan man lave... Men det kommer an på, hvad farve æblet er også. Har det ikke forskellige farver? Så får det grønne og røde laser. Ja. Jo. Det er Så kan man tjene penge ved at lave øjenlaserbehandling med æble. Ja, det kan man godt. Det er som en meget fin idé. Så svaret er ja. Ja, bliv ved med det. Ja. Gør det, bare se hvad der sker. Ja. Altså, du tjener penge på det, når du bliver gammel. Og en laserbehandlinger. Godt så. Tak, Næste John. spørgsmål. Hvilket bogstav kom først? Og der skriver en spørger, om I ikke vil svare spørgsmålet med en sang. Svare på spørgsmålet med en sang. Ej, den er svær. Ja, det synes jeg godt nok. Så skal vi til at synge en kor. Jo, men altså, Den bedste at kende svaret først. vi kender I svaret, altså. Ja, vi kender godt sangen. Vi kender sangen. Ja. Hvilket bogstav kom først? Ja. Det er just sang. Jeg tror, det er val. Ja, val kom først. Og Så er det ikke helt bogstav. Ja, det er et bogstav. Og så droge. Er det ikke det? Droge. Det er det andet spørgsmål. Drukne. Andet bogstav. Hvad er det andet, siger du? Droge. Droge? Og så Hvad val er først. det? Val og druge, ja. Droge? Bogstav val. Først kom valen. Så... Så kom droge. Det er godt. Fornemt. Næste. Val. Fed afslutning. Ja, der er flere spørgsmål her. Der er flere spørgsmål. Jeg vil håbe, vi har flere sikre. Vi er jo ikke særlig kendt. Jeg vil i hvert fald selv se det. John Mogensen har skrevet ind her og spørger, hvor mange høns kan du sluge? Jeg ved ikke lige, hvem den er rettet mod. Altså, den så Jeg vil tro, det er- bedst til at slå høns. Det er nok dig. Ja. Troldmand Klunk. Klunke. Jamen, jeg har optrådt med at sluge høns live på DR. Kan man egentlig sluge høns på hovedet? Men hvor Det er mange? bedst at starte med fødderne. Jamen, jeg tænker ikke, han tænker nok, at om du kan stå på hovedet og sluge hønsen, tænker jeg. Ja, Altså, eller man skal... Det må man ikke stå i hos en bestemt McDonald's. stilling. Kan man sluge høns i doggy style? ja. Jamen, det bedste, hvis det er, så skal det være en hund. Hvis det skal være doggy style. Ja. Så er det jo simpelthen med hunden, man skal sluge. Så man skal sluge hele hunden, og så en kylling. Okay. Okay, hvis hunden så har spist en kylling, så kan man jo sige, ja, det kan man godt. Så er det ligesom en win-win. Svaret er ja. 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 Hvor mange høns kan du sluge? Ja. Han har skrevet et ekstra spørgsmål, hvor han spørger, hvilken frugt? Ej, den er svær. Jeg kan bedst lide dalmatiner. Passionsfrugt. Jeg tænkte dalmatiner. Jeg siger passionsfrugt. Ja. Det ved ikke med dig. Hold nu, skal vi... Jeg siger melon. Melon. Og er det? Det er det. Altså, Det er det det er kompliceret. Er det meloner? Er det en frugt? Er det ikke en frugt? Er det en melon? Ja. Der har vi noget at lære. Det store kemi. Ja, det er en melon. Ja. Svaret er det en melon? Ærme. Er det? Er det en melon? De små grønne er der. Ja. Syng en sang om det. Melon. Ja, det er det. Det er godt. Det må Det er det så- Det er jo ikke til så meget den der gang. Vi burde blive rockstjerner så. Nej. Tæt på. Yes. Er vi... Der er ikke flere spørgsmål. Er der ikke flere Så har vi spørgsmål nu? Ikke lige nu. Nå, Så vender vi tilbage efter pausen. Skal vi ikke have nogen ind og danse lidt? kan vi få noget... Skal vi lave en dans? Ej, vi må hellere. Kan vi få vores penge nu? Må vi gerne gå hjem? Nej. Vi siger slut for i dag. Tak for i aften.